Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så kom dagen, hvor jeg skiftede fra Mac over til PC. Men lad os da lige køre en intro, inden vi starter en unboxing af den her Asus K55 VM. Kommer her. Sådan, så har vi banditten her. Asus K55 VM hedder den. Minder meget om den, som Robin Kaya har, hvis I skulle være i tvivl. Det er bare sådan en K53S, hvad mener jeg, han ser. Den ser sådan her ud på kassen. Intel, Asus. I kan se der altså, Asus. Jeg ved ikke lige, hvor godt i fokus der, men whatever. Der har vi sgu en bærbar. Det kan I bare ikke se. Vi har sådan nogle her pap ting. Har vi nogle smukke bærbare. Venter vi lige med at kigge på. Så har vi en manual. Ja. Vi har mere manual og mere manual. Hvor I kan se det. Her har vi en mega oplader. Jeg har set på nettet, at den skulle være rimelig stor, men det her, det vil jeg sige, det var alligevel vildere, end jeg havde regnet med. Rimelig stor, men som Robin Kaya siger, det er også en quad-core. Det er jo en god computer, rent spekmæssigt, så det overlever vi nok. Batteri. Det ser sådan her ud. Red 6-ledet batteri. Og se hvor godt det holder. Det bliver spændende at se. Okay, det her det forstår jeg ikke. Simpelthen et stykke papir med til en batteri. Nu ser batteriet ud. Ja, standard. Har vi mere ellers? Vi har den her papstyk. Jeg er meget glad for papper. Og så har vi et stik. Lad os lige se, hvad fedt type det er. Om det er to stik, eller hvad det er. Hurra! Det er to stik. Egentlig har vi tre stik, men det har vi ikke på min skole, hvor jeg er med at skrue den her meget. Så det er super. Det er awesome. Lad os kigge på babyen her. Satan. Woohoo! Asus. Så vi lige skal stille skarpt. Sådan. DVD. USB og hvad hedder jackstick til både mikrofon og hvad der hovedtelefoner. Mener jeg der. Det kan godt I kan se SD kort ting. Igen USB, det er USB 3.0. Det er mega fedt. Så har vi, hvad fanden er det? Jeg tror, at det er internetstik eller netværkstik og HDMI, vi ikke af. Blazer og power. Det er jo egentlig det. Men lad os da prøve at starte den og få lidt gang i den. Så er vi tilbage igen. Jeg beklager, at jeg ikke har noget kamerastativ. Så lige nu, der bruger jeg faktisk kun... Lad os lige se på den gang her. For satan, den er fed. Vi kan lige se... Wow. De zoomer ind i hvert fald. Core i7. De her GeForce, alt det der. 2 GB RAM, Windows 7. Touchpad. Tastatur. Og Asus. Lad os prøve at tænde for den. Asus. Starting Windows. Det bliver altså sjovt. Sådan vil jeg sætte op for første gang. Ja. Sådan, så er vi klar til at sætte op. Vi siger, at mit sprog er dansk. Og næste. Og dansk og alt det der. Ja, for gør det. Og så skal vi lige oprette brugernavn. Indtaster lige alt det her, og så vender jeg tilbage, når jeg har startet selve maskinen op. Nå, så kan det godt være, at den er ved at forberede skrivebordet.
Så ja, den er på lige om lidt, men det var egentlig min unboxing. Tak fordi I så med.